Hej folkens, i dag har jeg lige fået oprettet min YouTube-kanal, og klokken er over 9, så det er ved at være sent, og jeg ligger ude der, hvor jeg skal sove i et shelter. Jeg kan desværre ikke vise det frem, men det kan jeg i morgen. Så jeg håber, at jeg tager godt imod mine videoer, og jeg kommer nok til også til at spille lidt Fortnite. Min YouTube-kanal hedder Action Rosenkrantz, og det sidste bogstav er min Z. Rosenkrantz. Nej, jeg mener Jørgensen. Axel Jørgensen. Jørgensen er med Z. Og jeg håber, at I vil få en god dag, hvis I får ferie. Så ja, vi ses. Hej.